Så ser vi, om der er hul igennem. Ja. Der er ikke nogen røde lamper, der lyser on the air tonight. Men jeg står her og træder vande og er klar til at lave en lille inspirationsaften. Faktisk rigtig, rigtig mange år siden, vi har haft det, der hedder en rigtig inspirationsaften. Så hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Ja, du skal lige blive lidt endnu. Ja, skal jeg træde endnu mere vande? Ja, lige et øjeblik endnu. Ej, det går nok et langt minut. Nå, jamen jeg håber, I er klar derude, og jeg håber, I har det. Sidder et sted, hvor I har det lidt køligere, end vi har her. Fordi det sørger man godt nok efter sæsonen, vi skal vise. Så det bliver varmt. Nu ser vi, hvor længe jeg holder til at have det her outfit på. Ellers så må jeg lige springe ud til siden og hoppe i noget andet. Men, så vil jeg gerne vide, hvor vi har det med at begynde at rulle ind. Vi har set, at der ruller rigtig mange ind, hvor de kommer fra. Ja, men vi tager den så lige igen. Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Dejligt, at I gider at se med. Inspirationsaften kalder vi det den her gang med highlights fra Fibermood. Og sidder I nu derude og er klar til at følge med, så elsker vi jo at høre, hvorfra i landet I sidder og følger med. Så skriv lige for det første, hvor I kigger med fra. Også gerne lige, kan I høre mig? Er lyden god? Ja, jeg ser ud, som jeg gør. Er lyset okay? Og lige hvis der er et eller andet, så sig endelig til. Og som sagt, så får jeg en mere og mere rød farve, jo længere tiden går. Fordi en ting er, at den står på 27 grader lige uden for døren. Og der spiller et band inde ved vores café, så vi kan ikke have døren åben. Og så skal jeg stå her med nogle dejlige lamper lysende på mig. Ved I hvad? Vi klarer det. Men lad os kigge på the main course til, at vi er her i aften. Jeg har lige fået bekræftet, at du ser godt ud. Ej, tusind tak. Dejligt at få at vide. Ja, og der er nogen med rundt omkring for landet. Ja, der. Og så kom vi lige i Holland også med, så vi vidste, hvad det meste af Danmark rundt. Vi har været hele Danmark rundt, og Holland kan vi høre også til med. Det er rigtig herligt. Husk undervejs, endelig at spørge løs. Og grunden til, at jeg kalder det inspirationsaften i aften, det er simpelthen, fordi vi har blandet mere af vores striknyheder ind. Jeg er kottet lidt ned på at have fat i hver enkelt del i Fibermood-bladet, men vi kommer igennem rigtig meget. Og så får I en masse af de andre nyheder, der også er i butikken lige nu. Skulle I sidde og brænde med bladet derhjemme og gerne vil vide et specifikt stof, som jeg ikke lige nævner her, så må I lige skrive det i kommentarfeltet, så står det lige herover, så kan jeg fiske det. Vi har fuldt program af, hvad I ser i bladet. Der har vi metervaren til. Ja, og jeg håber, jer, der har forhåndsbestilt, at bladet er nået frem til jer. Vi har gjort vores, og jeg ved, på snor har prøvet på at gøre det, så jeg håber, det er lykkes i langt de fleste tilfælde. Men lad os nu komme i gang med det spændende. Det er, hvad der er i de her nyheder. Fibermood nummer 25. Det er faktisk 5 års udgaven. Det er 5 år siden, de startede i Belgien med at lave Fibermood. Og det er jo altså det her fantastiske syblad, som vi har taget til os rigtig godt. Gode mønstre, god pasform, mange størrelser og en dejlig syvejledning, som jo for det meste kun er tegnet, så ikke vi skal slås med Deutsch Nahezug Abe und Reißverschluss oder en zipper eller et hvad det nu hedder på engelsk. Blikslås på svensk, eller sy i hop på svensk. Nej, nej, nej. Vi læser tegningerne og følger med på den måde. Eller også så logger vi ind på Instagram og skriver modellens navn. Ikke på Instagram. På Fibermoods egen hjemmeside, og så får man endnu mere info. Ja, I skulle bare lige se min fotograf. Fordi hun har lige smidt tøjet. Ej. Det må du ikke sige, for nu er min mor også gået tøj. Hun har ikke ret meget tøj på. Det er godt nok varmt. Yes. Nu starter vi. Er I klar? Forsidemodellen er en flot jakke med runde kanter, lavet i en af de her boil wool. Kan man se? Jeg er nødt til at løfte den. Men nu ser vi lige modellen. Så skal jeg løfte den. De rullerne, de er ret tunge, indtil vi får taget hul på bylden.
en smart, lidt loose jakke med runde kanter i bunden og nogle store, smarte lommer. Og sværhedsgraden i det her hæfte, den er høj, når vi snakker navne. Fordi hold nu op, de her navne, de bliver spændende at udtale. Men den her, det er til at med at gøre. Den hedder Dunja. Og den er lavet både i kogt uld, og så den lavet i den her flotte onion kvilt i en skøn blå farve. Kan jeg fortælle lige at køre en lille smule til den side der, og så gå lige lidt frem i jer, ja, tak, så kan vi nemlig, og lidt op. Så kan vi nemlig lige se tegningen af. Ja. Fin og enkel jakke, og god til forskellige materialer. Forsidemodellen. Upsi daisy. Det er denne her flotte kogte uld. Den er helt sart lyseblå og perlegrå, og så med lidt råhvide stænk. Et flot stykke stof. Og så den anden udgave. Så har vi en af de ruller her, hvor vi har mavebælte på, fordi den er lidt glat. Onion kvilt, og det hedder det jo, fordi at kvilten er syet i den her løgformation. Og dobbelt kviltet, så der er for på indersiden. Og i en skøn himmelblå farve. Kan vi få et spørgsmål på en pris på den kogte uld? Ja, men lægger du ikke link ind på stofferne? Nej, den her gang har jeg egentlig bare lagt... Nej, fordelen da. Tak for det spørgsmål om prisen. Det stod nede i den anden. Og den koster 300 kroner per meter. Inde på vores side, når I går ind og kigger på vores fibermulstoffer, der kan I se modellerne. Og hvis I klikker på bladet, så kan I finde modellen og se, hvor meget der bliver brugt til hver enkelt størrelse. Så hopper vi videre til... hvorfor havde jeg ikke syet den model her til i dag i stedet for? Det er en super fin kjole med en flot effekt på skulderen. Lang og enkel, og så har den de her læg, som bliver lidt hvide. Den har sådan et lidt bredt ombuk på skuldersømmen, som giver den sådan lidt fylde i kanten. Den hedder Yushu. Y-U-S-H-U Yushu, tror jeg den hedder. Og den er lavet i denne her kvalitet, som vi kalder for Scuba Light. Det er en jersey, lidt af en heavy jersey, men den falder noget blødere. Vi er ude i en modal og polyester og elastan. Den er super god til hoodies og til kjoler og bluser. Og den har det her lidt fede, bløde fald. Og så igen en lækker, klar blå farve. Vi har kvaliteten i grøn og pink og skrig, koboldblå og sort og beige. En herlig kvalitet at arbejde med til bluser og kjoler. Den er også vist i en kortere model. Er det her omkring? Ja. Ja. Et helt andet udtryk får den her i en jacquard-vævet strik. Nej. Jacquard-strikket strik. Denne her sorte med de her sandfarvede nister. Og det er altså den måde, hvor vi har den her melerede bagside. Og så er mønstret træder frem. Så det er ligesom strikket ind i. Giver et andet udtryk til kjolen. Yushu. Den er også vist her som en bluse, eller en top, eller en vest, hvad vi lige skal kalde den. Der er den også rigtig fin. Og den kunne senere hen gå med en skjorte under. Så er der stadigvæk fokus på ærmerne. Her snakker vi jo nærmest ballonærme, altså virkelig fyldigt ærme. Og jeg skal altså love for, at de her krydderitoner, de er blevet skiftet ud. For vi er i blåt og pink og grønt og simpelthen dejlige, friske farver. Denne her er sådan en poplin og har den her klare pink farve. Men så er der, jeg ved ikke om I kan fornemme det her mønster, sådan et fjerde windblowing, lille stregtegnet mønster. Og det er sådan orange-rødt eller poppy-rødt. Frisk farve.
Og den har altså det her fyldige ærme med læg på skulderen. Den er også vist i en anden kvalitet her, også i det pinke segment. Det er en på bling. Så kommer vi til en kjole, som har sådan et cowboy look. Det er en cowboy skjorte-agtig, som er syet sammen med en nederdel. Og den er syet op her i fløjen. Og jeg synes godt, nu kender vi Fiber Mood så godt, så vi må godt have lov at være lidt kritiske. Jeg forstår simpelthen ikke, at de ikke i den ene model har vist den her lige 10 eller 15 cm længere. For jeg tror, vi mange, der vil hoppe meget nemmere med på vognen, hvis vi så den her i en længde, der lige gik ned til knæet. Men det er selvfølgelig til at finde ud af at forlænge mønstrene. Og det er jo det, Fiber Mood lægger op til, det er, at vi må hacke deres mønstre. Men her er vi altså ude i den bredriflede eller mellemriflede fløjl. Denne her, som har lidt stræk og er sådan en lille smule vaflet. Er det et fint sted? Kan det godt gå? Ja. Den er tung. Men der er stræk i fløjlen, så den er utrolig behagelig til både bukser, til kjolerne og til nederdele. Det her er den mørkeste blå farve, der er i bladet, og den er også i en helt lys babyblå. Super skønne. Også hvis I skal sy bukser til børn, så er de pragtfulde, fordi de har den der elasticitet. Og en lille kommentar til, hvad vi plejer at gøre på de her aftener, det er jo, skulle I blive fristet i dag, eller i morgen, eller lørdag, eller søndag, frem til kl. 23.59, så kan I skrive stof og sy live i notatfeltet. Og skal I sy, så skriver I modellens navn i Fiber Mood og henviser til det stof, I har valgt. Det behøver ikke at være originalstoffet. Så lægger vi en rulle tråd med, der matcher stoffet, så ikke I skal ud og for at finde trådet, der passer til det, I skal til at sy, så I kan komme i gang med at sy med det samme. Det er en lille overraskelse, altså at der er en lille rulle tråd med, og nu kommer vi nemlig også til at snakke om garn i aften. Og så skal det ikke være sådan, at hvis man kun strikker, kun, det var et forkert udtryk, hvis man strikker, nyder at strikke, også gerne vil have en lille overraskelse med, så skriver man det samme ord, stof og sy, live i notatfeltet, hvor man bestiller. Og så lægger vi så nogle af de her spaghetti-liner. Jeg skal nok lige vise senere, hvordan det er, de bliver brugt. Så ligger der sådan tre liner med i ordren. Det har ikke noget med dig at gøre, jeg skulle kigge. Nej. Så en lille gave følger der med, enten i form af tråd, hvis det er til syprojekterne, eller i form af de her maskeliner. Kan I lide det? Eller hvad? Det ser det ud til, at jeg får sådan nogle thumbs up. Det var godt. Frem til søndag aften. Og en lille mere lokkemad. Vi har fået en portion af de her små Fiber Moods. Hvor skal jeg hen, Lone? Ja! Ja, små tags fra Fiber Mood. En lille portion, så de første 20 bestillinger, vi får, de får sådan et her med i pakken. Men vi har altså kun 20. Så det er der, hvor man skal rykke på tasterne, hvis man er vild med det. Det kan vi også godt lide. Det var godt. Nå, så kommer vi til en garnmodel her. Og den er mega flot, og jeg er vild med at have den på, bare i aften. Men her har vi altså et fantastisk flot farvespil i de her fra grå over til mørkeblå farver. Det er cool, wool, vintage, og det er fra Lana Grosse. Det er denne her kvalitet, som har sådan et flot print, som giver sådan et lidt antik look. Så print, eller ikke print, det er ikke sådan flerfarvet print, men giver bare et fantastisk spil. Og den er printet, og ikke melange. Melange, det er jo, når man tager noget sort garn og noget hvid garn, og så spinder man det sammen, og så får man en meleret farve. Her er spillet i garnet printet. Så derfor hedder den Cool Wool Vintage. Der er kommet en ny bog, der hedder Merino Edition nummer 3. Merino Edition hæfterne har vi jo haft to før, sjovt nok. Fantastiske hæfter, gode modeller. Det er et hæfte, der kun kommer hver anden år. Men altså,
De er virkelig brede i deres udtryk, og der er til herrer og damer, og halsterklæder og trøjer og cardigans, hele muligtavsen. Alt sammen baseret på Cool Wool-serien, som jo er en fantastisk merino-uld fra Lanagossa. Flere forskellige tykkelser er det i, så et super godt strikhæfte. Selve modellen her i Cool Wool Vintage ligger oprettet nu som et strikkekit. Og et strikkekit, hvad er det nu det er? Jamen det er mønstret og garnet til den model i den givne størrelse, man vælger. Ingen strikkepinde, og hvis måske hvis der er knapper, så vil det fremgå af kittet, om knapperne følger med. Det var Cool Wool Vintage. Hov, jeg vil lige vise, i bladet er den også strikket op i de her varme farver. I får den lige at se her. Et helt andet udtryk. Det var her, jeg skulle have sat sådan en lille, hvad hedder sådan en post-it. Den er enten allerbagerst, eller herst, eller sammen med foran. Jeg tror, den kommer lige her. Ja, se den også i de smukke, varme farver. Samme opskrift og samme tykkelse. Er vi på noget pinden 3,5-4, er det ikke der, vi er? Jo. Ja, pinden 3,5-4. Det var Cool Wool Vintage. Og i samme kategori fra Lanagrossa, så har vi her Avio. Det er en rigtig hyggefætter at strikke denne her. Det er meget simpelt. Vi er på gammeldags niveau. Et forstyk, en ryg og to ærmer, og så syr vi sammen. Og jeg har jo nogle gode fif til, hvordan man syr sammen på symaskinen, hvis ikke man vil sy sammen i hånden. Avio, kan I fornemme, at der er en graduering i farveskiftet. Den har lige så stille skift i farverne, så det er ikke noget vildt og hurtigt farveskift. Den består af alpaca 63% og 37% kunststof, og det er den kernetråd, der ligger inde, hvor alpacaen er spundet ud fra. Så fluffy og blød og i nogle skønne farver. Her greb jeg bare lige fire farver, men der er endnu flere farver. En sjov lille detalje er, at den her ved ærmekanten har en kant i en kontrast. Et cool merinogarn, som lige giver sådan en glat kontrast. Og jeg synes, her har vi ramt en effekt, så det ligner, det er en ruskinskant, der er på. Avio garnet, der går cirka 5-6 nøgler afhængig af størrelsen. Og altså også en af de der gode strikkeprojekter, hvis man nu for eksempel skal følge med i en håndboldkamp eller en fodboldkamp. Jeg tør næsten ikke at nævne en fodboldkamp, men vi når at blive færdige, inden den starter. Så et herligt projekt, også for nybegynder. Det var Avio. Og den er i denne her, der hedder Lookbook. Lookbook er altid præsentation af de nyeste garner fra Lanagrossa. Så en masse spændende projekter i nye designgarner. En anden nyt hæfte, der er kommet, det er Nordic Knits. Og det er nummer 2 udgave. Her, grunden til, at tyskerne kalder det Nordic Knits, det er jo fordi, de har luret, at heroppe i Norden, der strikker vi jo oppefra og ned. Så her er mange af modellerne strikket oppefra og ned. Der er mange sjove designs. Vi er i fuld gang. Lone har faktisk, du siger, vi er. Lone har faktisk ikke tid til at sidde der om bag ved computeren. Hendes pinde, de er glødende, men prøv lige at se denne her. Den er lidt hyggelig. En fin vest med nogle sjove strukturstrik. Så masser af lækker inspiration. Og når ja, det er på dansk, det er jo også rart. Hæfterne kan I altid købe for sig. Det er ikke bundet op på, at man skal købe garn, når man køber et hæfte. Ja. Og så rykker vi videre til en ny side i Fibermood. Så er der flotte bukser. Og buksestilen, den har vi stiftet lidt bekendtskab med.
i kortere udgave her først på sommeren. Brede bukser med dybe læg og gyld. Så en flot hvide buks. Her lavet i en lyserød bomuld. Og den her meget skarpe farve er faktisk den fløjl, jeg har på. Og så er den også her i en flot mellemblå tencel. Med en fin buks med linning, to store lag og gyld. Her har vi buksestoffet i sådan en lidt tung. Og nu siger jeg tencel. Og det passer slet ikke, for det er viskose. Viskose og polyester er det i kvalitet, men den har lidt den der slebne overflade, som tencel tit har. Fint til. Det giver lige et andet udtryk, end hvis det var en jeans. Det giver lidt pænere udtryk, kan man sige. Husk at komme med spørgsmålene undervejs. Her var den i den, og den har jeg lyst til simpelthen at kalde en lyserød udgave, fordi den er sådan en klassisk lyserød. I en kraftig bomuld. Tvildvævet. Det vil sige, så det er der, hvor der er sådan nogle diagonale striber. Ja, nu skal jeg lige have... Jeg skal lige have fundet en video, fordi så der er en, der spørger her til, om du er, du vil, hvad hedder det, dele ud af de fif, du har til at sy strik sammen med. Ja. Og det garanteret, men jeg skal lige have fundet en video, så du skal lige snakke. Jamen, så stiller jeg... Altså, jeg tænker på, har I lyst til at se, hvordan jeg syr en lynlås på? Den her gyld vildlås. Jeg synes jo, det er et snuptag, og vi har også lavet film på det. Men vi kunne lige vise jer det, så stiller jeg lige maskinen an. Fordi så kan I se, hvordan jeg syr den lynlås på. Så kan I samtidig også se, hvordan det her nye grej, det virker. Vil du have, at jeg vender sådan hen mod dig, Lone? Er det ras for lyset? Tror du ikke det? Jo, men jeg kommer over til dig. Ja, det er godt. Sådan der. Jeg håber, I kan lide kombinationen af, at det både er sy og strik i aften. Fordi jeg er jo delt i to vande. Jeg elsker det hele, simpelthen. Begge dele med at strikke og med at sy. Så derfor synes jeg, vi skulle slå det hele sammen. Det får du hjertet på. En arbejdsgang. Og jeg kan lige starte med at vise det, inden nogen kunne komme op og stå. Det er jo sådan her, en buks ser ud. På lige vand, du får lige lov at bestående. Det er jo sådan her, gylpen ser ud ved en buks. Og det jeg lige har forberedt, det er, at jeg har kantet det her med mine overlocker. Og så er der nogen, der siger, hvordan filen er, at du lige kommer derind. Når jeg kører med overlockeren inden, så skal jeg jo hul helt derind, eller også så hænger stenene og blaffer her og ikke får fat. Så det, man lige skal starte med at gøre, når man skal kantlokke her i skridt, eller ind ved gylpen her, det er, at man lige klipper sådan en halv centimeters diagonal hak ind. Klipper simpelthen diagonalt op en halv centimeter. Fordi når jeg så putter det i overlokkeren, zup, hernede omkring, så kan jeg simpelthen strække den her fuldstændig ud, og så overlokker jeg den som et lige stykke. Så får min kæde, altså overlokkæden, fat hele vejen ind og helt ind i hjørnet, ligesom den har på det stykke her. Sådan her skal det vende. Så den simpelthen har fat helt herind. Og det er simpelthen, fordi jeg har klippet det der lille hak. Var det et godt fif? Det tror jeg nok, det var. Så gør vi klar til at sy en lynlås i. Og jeg har klippet sådan en lille mini-buks her. Meget lille mini en. Og jeg har de her to stykker, som... forstykkerne på et par bukser for eksempel. Og det, der er meget vigtigt at få markeret, det er midt for sømmen. Den er altid markeret på jeres mønster. Og det er enten ved hjælp af sådan en tydelig streg eller et hak i klipper.
For det er ret afgørende for at få gylden til at sidde pænt. Og så starter man med at sy skridtsømmen. Og jeg syr aldrig en hel skridtsøm. Jeg syr kun her et lille stykke. Resten tager jeg, når jeg skal sy bensømmene senere hen. Og husk, jeg viser det her meget kort. Der er en grundig video i at sy lynlås i. Så syr jeg en centimeter sømmerum. Og den kører jeg op, så jeg rammer en centimeter sømmerum ind her. Så skal vi lige trykke på den rigtige knap. Sådan her. Så nu har jeg altså lige syet skridtsømmen, så den lige hænger sammen. Sådan her. Og så skal jeg sy lynlåsen på i den underste del. Og jeg har jo mit midtforhak her, men jeg ruller den lige 3 mm ud her, så den ligesom bliver skubbet ind under gylden. Og nede i bunden, hvor vi har sammensyningen, der skubber jeg den en hel centimeter. Sådan her. Så her har jeg altså en centimeter fra min sammensyning, og heroppe har jeg cirka 3 mm fra mit midtforhak. Så skal vi have lynlåsen herunder. Sådan, og den skal jo have en god centimeter heroppe i toppen, for der kommer en linning på. Og så syr vi lynlåsen på. Jeg kunne egentlig godt tænke mig lige at få nålen derovre af. Sådan. Så den bliver syet på hernede af med en smal stikning her. Jeg sidder lige og syr på en opal. 690. Husqvarna opal 690. Så, sådan der. Så nu sidder lynlåsen fast her i den ene side. Husk, hvis det er stof med stræk, så kan jeg altså godt finde på at stryge et stykke fliseline på, så jeg ikke får sådan en vulket lynlås. Så er det nu, jeg allerede skal tænke, at jeg skal skifte min trykfod over til den anden side. Sådan. Over til modsatte side. Og jeg flytter lige nålen over. Og så skal jeg lægge hak på hak, så jeg folder den her præcis i midt for. Og den er præcis i midt for her. Og så skal jeg have mit hak til at følge mit hak herop. Så nu kan I allerede se, hvordan vi er helt sikre på, at lynlåsen er gemt ind under folden her. Så vipper jeg ind under, og jeg har styr på at holde fast i min lynlås. For nu skal jeg sy lynlåsen fast i det her underfald. Så jeg tager fat. Man må gerne bruge knappenålen. Jeg stikker mig kun på knappenåle, så jeg bruger dem ikke. Men I må meget gerne se knappenåle i. Så her sørger jeg for, at jeg har et fast greb. Jeg må ikke forskyde sig. Sådan der. Og så har vi nu lynlåsen syet fast. Sådan. Så den sidder fast herinde under. Det vil sige, så når jeg nu skal til at lave min pyntestikning, så skal jeg ikke koncentrere mig om at ramme lynlåsen. Den ved jeg, den er sygt fast, og den sidder godt. Så nu kan jeg koncentrere mig om at lave en pæn lynlåsgyldstikning. Og det er her, det her monstrum kommer ind i billedet. Det er en strygelineal, der er transparent, og den har lige det rigtige gyldsving, som jeg kalder det. Det er ikke svinget i solrød, det er svinget i gyldlinealen. Den lægger jeg på, så den nederste kant, den rammer lige der, hvor min syning er stoppet. Og så har jeg nogle fine linjer her, og jeg kan kigge ned igennem linealen. Jeg kan mærke, at jeg har brug for lige at komme op og stå, så jeg kan se det ordentligt. Så jeg kan få linealens linjer til at flugte med mit ombuk. Og så tegner jeg nu enten hele turen, eller kun svinget. Det er sådan lige, hvad temperament man har til. Men her får jeg så tegnet op, så jeg får den der bue. Altså jeg ved ikke, hvor mange mærkelige udformninger af gylpbuer, jeg har set. Og det, der er bare et eller andet forkert ved at kigge på en gylpbue, der har det forkerte sving. Så nu har jeg brugt linealen til at tegne op efter.
og så kan jeg sy min stikning og kun koncentrere mig om, at det bliver, hvad hedder det, et pænt sving. Det her kunne også sagtens være med den almindelige trykfod. Det behøver ikke at være lynlåstrykfoden, så tæt er vi slet ikke på lynlåsen. Og så syr jeg her i stikningen. Nu er det jo live. Nu er det spændende, om jeg kan ramme. Wow. Jeg synes, det er utroligt, hvor godt du klarer den i dag. I modsætning til, at du optager. Ja. Se her. Hak på hak. Det er vigtigt, at dem bliver holdt derover. Sådan. Og så har vi en perfekt gyld. Og det er altså det, der tit holder folk væk fra at skal sy bukser, det er at lave den her gyld, men det er altså faktisk slet ikke så svært igen. Det her var en gyld uden underbelægning. Skal du lige se, hvordan man laver det med underbelægningen, så skal du se hele vores video inde på YouTube om at sy gyld. Men det kan altså lade sig gøre og lave et super pænt resultat. Ja, nå, vi hopper videre. Hvis I har noget at skåle med, så skåler vi lige. Det nu har jeg godt nok sagt mange ord. Det håber jeg, I kunne bruge til noget. Så finder jeg lige linket på gyldlinjalen. Og jeg ved ikke, om jeg lige fik sagt, men det er jo en strygelineal, så det er også den, man kan simpelthen have strygejernet hen over, for at skal lave kanter og opsømninger og det hele samtidig med. Ja, så kommer vi til Ulima, som er sådan en fin, let bluse, sådan lidt flagermusagtig og meget sådan fluffy og med en elastik i taljen. Den er lavet i forskellige ensfarvede viskosestoffer, med forskellige udtryk. Nogle er meget blanke, og nogle er mere krabbede. Og jeg hopper her videre til Mara, som er en meget lang cowboynederdel, med masser af detaljer på. Her er lommer på siden, slis i ryggen, lommer i taljen og lommer på bagdelen. Så den kan gøres til og fra i en masse forskellige kombinationer. Super kort er den her, og mega lang er den her. Og jeg har så lavet midi lang, fordi jeg synes, det er smart med den helt lange. Men jeg ved, inden jeg kommer op og ned ad trapperne herinde i butikken, så skvatter jeg lige så lang den er. Så den skal være lidt mere praktisk for at rende. Så det er simpelthen den nederdel, jeg har på. Og det er en nederdel med fasonsyet linning, altså med en flot formskåret linning, som sidder rigtig godt i taljen. Jeg, måske nok lidt på grund af tidspresset, har jeg bare valgt at lave baglommer heromme. Og så har jeg så pyntet med nogle nitter her. Og foran også er der de her cowboylommer. Jeg har valgt at fore, det er jo en fløjl, jeg har valgt at fore med en lækker K-facet stof, bare lige for at få noget tyndere indvendigt, og det har jeg også indvendigt i linningen. Og der står halv meget stof til den her nederdel. Hvis man laver linning og lommer i et andet stykke stof, så kan man godt trække cirka en halv meter fra forbruget. Jeg brugte 1,60 til denne her, og det er jo fordi det er fløjl, så der er ikke nogen sputvej med at lægge tingene ind i hinanden. Jeg har syet den med dobbelt stikninger hele vejen igennem. Jeg synes, det giver det der lidt jeansagtige udtryk. Og så en vanvittig lækker farve. Den er ikke engang selvlysende pink, og den er heller ikke engang selvlysende koral. Den er bare selvlysende. Og jeg synes, det er skønt med det farveopbud her til denne her vintersæson. Så det er den finriflede fløjl. Vi er ikke helt nede til at kalde den babyfløjl, men vi er i den smalriflede udgave af en ren bomuldsfløjl. Der er ikke stræk i, men den er super blød. Og nu rendede jeg så rundt i sandaler i dag, men jeg synes også, det ville være smart med en lille kort støvle og nogle sjove strømper. Kan jeg lige få til at gå helt ind til symaskinerne, fordi vi kan næsten ikke se din bund. Bare lige for at vise det her. Ja, sådan der.
Den her er cirka 75 cm lang, og jeg er jo ikke anden en par 60. Men det synes jeg passer til mig. Så er man nede under knæerne, og alligevel i en længde, som er til at arbejde i. Og der er jo en fin slis, så man føler ikke, at den er, at man er hæmmet i at gå i den. Den bliver rigtig dejlig her i efteråret. Nitterne, jeg har sat i, med det nye kanonværktøj her. Bio Creative Tool. Så det er simpelthen stemplet i stedet for hammer og mejsel og tang og jeg ved ikke hvad. Så skal du se lidt mere til, hvordan man snilt sætter både trykknapper, snøreringe og nitter i, så se vores film om Creative Tool. Det gør det altså lidt mere snuptagsagtigt at sætte det i. Og det er de her typer nitter, jeg har sat i. Og det er altså sådan en fin løsning, fordi det er to farver i pakken. Altså om man vender den med retten eller vrangen opad, det giver to forskellige udseender på nitten. Så enten er den sort og kobber, eller også sådan en stålgrå og sølvgrå. Og det synes jeg giver fin mulighed for at bruge dem på forskellige materialer. Jeg har lige lagt link ind på BarioTube'et, altså selve værktøjet til vores hjemmeside, og der er en video inde på hjemmesiden, hvor vi viser, hvordan det virker, hvordan ja. Den skal stilles an, og hvordan den virker. Ja. Goodie. Jeg tror, vi lige hopper over i en lille... Ja, nu tager vi lige en garnting igen. We are going to Manchester. Because that is where Rowan lives. Og Rowan er jo vores engelske legekammerater med det her fantastiske opbud af lækkert garn med engelsk tradition for tweed og ja, farver og lækre kvaliteter. Og et fantastisk opbud af nogle flotte mønstre. Vi er i en sidegade til, hvad man ellers ser i strikbranchen. De har deres helt egen unikke stil. Og igen er der altså bare farvelade ud over det hele. Der er kommet, er det 6 eller 7 bøger/hæfter her til den nye sæson. Hovedkataloget, som er sådan et, jeg lige vil sige, sådan et sofabordsobjekt. Altså sådan et må gerne ligge på sofabordet og pynte, og så bladrer man lige en gang imellem. Og næste gang man bladrer, så finder man noget nyt, man synes er interessant. Det er så smukt fotograferet og sat op, og tingene har altså specielle udtryk. Sjov nok slår jeg lige op på denne her, som hedder Range, og den har vi et specielt forhold til her i Stof & Sy. Det skal jeg vise jer lige om lidt. Men utrolig mange smukke, smukke mønstre i alle mulige retninger af flerfarvet strik, hulmønsterstrik, snoning, kabler. Og primært den her gang er det lagt op på deres hovedkvalitet, der hedder fældet tweed. Men der er også den nye Fine Tweed Haze, som er sådan en let, lidt fluffy garn med tweednister i nogle skønne farver. Rowans Fine Tweed Haze har vi kun lige nået at strikke et lækkert tørklæde op. Det her er sådan et fint kabeltørklæde, vi har nået at strikke på et enkelt nøgle. Og nu siger jeg igen, vi, undskyld Lone, fordi det er Lone, der har strikket det. Vi har strikket det som en fisk, altså hvor man ligesom putter enderne ind i hinanden. Og for lige at fornemme, hvad kan vi få ud af et nøgle. Et projekt, der også lige er på trapperne, ud over nogle af de smukke, der er i bogen, det er Novice Cardigan fra Petit Knit i Mohair Edition. Den er perfekt og oplagt til den her i én tråd. Og så selvom det er måske et garn i den peberede ende, fordi den kun skal strikkes i én tråd, så skal man faktisk ikke bruge så meget til den. Pragtfulde farver er der her igen. Det her er storebroren til Fine Tweed. Den hedder Tweed Haze og er altså dobbelt så tyk udgave. Også med det flotte spil. Og vi synes, at den her model var så sjov med de her lidt patchwork-agtige lapper af snoninger, der er strikket i trøjen. De er sådan et lidt, som om det er sat sammen af forskellige lapper. Og Tweed Haze findes i lige så mange flotte farver og er altså næsten dobbelt så tyk. Her er
Jeg tænkte lige på en løbelængde. De står ikke lige. 120 meter på 50 gram. Så den passer også til de der klassiske chunky mønstre. Pink nummer 6. Og flere af de her flotte, flotte hæfter. Pebble Island, helt unik garn. Vi er i ypperste klasse af strikkegarn. Pebble Island ligger nede ved Falklandsøerne, og der kommer ulden fra. Og det er smør 40, det er prisen også, men man får nogle unikke resultater. Og her er bogen til Winter Haze til den tykke. Og det gode er, at vi har fået en ny distributør af Rowan i Danmark, som har sørget for, at alt er oversat dansk. Det er fantastisk, for det har virkelig været en hemsko, at man stod med nogle flotte mønstre, og så kunne man kun supportere dem på engelsk. Nu er det på dansk, og det er en dejlig, et dejligt værktøj at have. Jeg skulle have fat i et lille tørklæde. Oh, ja, den kom lige her. Fordi sidste ny kvalitet for Rowan er også et strømpegarn. Strømpegarnet har vi haft tidligere i flerfarvet, men nu er den også kommet i nogle fantastiske ensfarvede farver. Og her har vi lige strikket to nøgler op til den her fantastiske børnebluse. Det er en, hvad er det nu, man kalder det? Kalder det retro? Når vi har brugt, retro, ja. Ja, vi har brugt en af de tidligere børnemodeller fra Rowans lækre bibliotek til den her fantastiske model. Her er simpelthen hulmønster for alle pengene i en super fræk farve. Og hvis vi snakker fræk farve, så er der lige et Sophie scarf på halsen her. Og Sophie scarf er lavet i fine lace. Så lige vil vi vise den der farve, inden vi så tager dem op, eller så vi skubber den i farven. Fine lace. Nu tog jeg bare lige de her farver, der supporterer gang i den her i efteråret. Men de er i hele spektret, fra helt sart til helt lys og helt mørk og mørk og gunmetal og det hele. Fine lace er en alpaka, og den er strikket i totrådet. Så selvom vi er oppe i garn i den tunge ende af budgettet, så er det et nøgle, der skal bruges til et Sophie scarf, og det er 99 kr. Og det er smør 40 at have ind mod halsen. Så skal du have en af de der luksusudgaver i Sophie scarf, så er det et rigtig godt bud. Og jeg næsten ikke sige, at der ikke er en farve, man ikke kan ramme ind i fine lace. Ja. Det var den, og det var den. Nå ja, nu er vi lige bare ved strikke snakken. Så har vi desværre haft en uheldig sending. Det sker ind imellem. Nipro, som jo bor over i Indien, der producerer alle de her skønne strikkepinde til os. De har haft mega travlt. Mega travlt. Så travlt, at de lakerede de her strikkepindeæsker. Og så skyndte de sig at pakke dem ind for at sende dem over. For Lene, hun stod og råbte helt herovre i Danmark og sagde, kan I nu for filen komme med de der strikkepindæsker? Men det gik simpelthen så stærkt, så de fik dem pakket ind, inden lakeringen af æskerne var tør. Og det betyder, at vi har nu nogle strikkepindæsker. Indholdet fejler intet. Det er de pinde, vi kender. Det er de liner, vi kender. Fra 3,5 til 8 i pinde og fra 60 til 120 i liner. Så alt det herinde har ikke noget med anden sortering at gøre. Det er simpelthen æsken, som har, altså papiret har siddet fast i lakeringen. Så vi har lavet et tilbud. Normalprisen er 685 for sådan en æske, og de sælges til 500 kr. Vi har et lille parti af de her fejlproducerede. Og det ligger lige op til, hvis man kan noget med noget decoupage eller noget, så kan man lave en mega fin æske ud af det her. Så indholdet fejler intet, men æsken er ikke den flotteste, den har skønhedsfejl. Men her skal man ikke tøve, fordi det er et meget begrænset parti. Ja, så hopper vi videre til et par specielle bukser. Og det er de her sådan meget sportsprægede bukser. Der er sådan lidt Adidas hummel look over det. Lidt brede bukser med markerede midtersømme. Jeg skal lige lidt herover. Der er markeret, altså syet en stikning ned igennem midten, så den er markeret. Og så er der slisser i siden nede i bunden. Så de er sådan lidt brede, og de ligger bare op til, man har sneakers på. De er vist enten her i en helt sort udgave, eller
smarte grønne og med nogle sjove farveeffekter nede ved slidserne. Så de har sådan meget sporty præg. Og det er den, der hedder Tara. Kvaliteten er det, der hedder en bistræk. Og hvad er det nu en bistræk der? Det er en kvalitet, der er vævet, men som giver sig på tværs og på langs. Så er det en bistræk, fordi den har strækket på begge leder. Så vi er altså stadigvæk i en vævet kvalitet. Det er ikke jersey, men elastisk på begge leder. Selve sammensætningen er... her står polyester, viskose og elastan. Mine briller de glider snart ned af min næse. Her er en af de smukke grønne farver. De er i blå, de er i camel, de er i sort. Så spændende kvalitet til bukser, og det er absolut også noget, der ikke krøller. Det kan også sagtens være til nederdele for eksempel. Så det er Tara i de her lidt sportsprægede bukser. Jeg har lige et spørgsmål til spidserne i æsken, om det er korte eller lange spidser. Det er et spørgsmål til strikkepindæsken. Det er den almindelige strikkepindlængde, fordi det der passer til pinde, vejer 60, 80, 100 og 120, så det er ikke korte spidser. Og jeg skal simpelthen lige have en tår vand igen. Ja. Så kommer vi til. Hov, har I set den før? Det er Soraya. Og Soraya, hun står lige her. Jeg har simpelthen syet den lige præcis i det stof, som Fibermove har syet den i. Jeg blev simpelthen så nostalgisk, da jeg så denne her strik. Det er ingen hemmelighed, jeg har været i gamet i mange år. Det her er sådan en bomuldsstrik. Sådan en lidt død bomuldsstrik. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad det der firma hed dengang i 80'erne, der lavede de der herretrøjer. Jeg kan huske, vi fik kollektionsprøver. Det er sådan noget red-green-agtigt. Jamen, det er red-green-agtigt, men der var et andet lidt. Nielsen, hvad hed det? Nå, det var mine. De var også sådan med nogle striber og sådan noget. Nogle af jer kan garantere, den ikke genkende til den. Lækker, jævn bomuldstrik. Jeg tror, hvis jeg kommer tæt på, I kan fornemme maskebilledet. Altså, man kan tydeligt se masken. Og vi har ikke noget lycra eller noget som helst. Og absolut også nem at arbejde med. Jeg har brugt Stretch Fix. Den har jeg halveret og strøget på nede i bunden af sømmene. Og strøget dem op. Og så har jeg drønet dem igennem min cover stitch maskine med en bred cover stitch. Det kan I måske se. Rammer jeg her, Alone? Ja. Ja. Så der er nogle flotte, oplagte sømme. Der er ikke noget, der ruller. Der er ikke noget, der snor. Og så er det, den er syet, den er skåret igennem her i forstykket. Og der syer man så med et bredt sømmerum, så man kan trække denne her snor ind i løbegangen. Min ændring er, at jeg har valgt en anorak-snor. I mønstret bruger de stoffet som snor. Det synes jeg bliver lidt pølseklumpedumpe-agtigt, i hvert fald når jeg skal sy sådan nogle snore. Men jeg har sat vores almindelige anorak-snor i og nogle fine snorstopper på. Og så er det faktisk lidt forskelligt fra hvem man er, hvor de der rynker de skal sidde. Man kan se i bladet, at hun trukket dem helt herop, men jeg kan i hvert fald mærke, at de bare dutter jarne rundt med, så skal jeg ikke have rynker her henover. Men de må gerne være hernede. Der er noget andet, der skal kamufleres. Så en sjov effekt og en meget enkel model, den er nem at sy. Og skorstenskraven kan man selvfølgelig også bare lave i en kort udgave, hvis man ikke skal have sådan en høj skorstenskrave. Og så er der broderi på. Jeg har lige haft gang i min Icon 2. Og har du en Icon 2, så skal du ind og have den tændt, fordi der er kommet en opdatering. Men her har jeg broderet med applikationer. Jeg har hentet et broderi på MySewNet. Og så har jeg simpelthen fløjet det over i maskinen. Og så lavet broderiet, hvor jeg har broderet over 3 forskellige stykker stof. Et stykke blonde, et stykke ternet og så sådan en brokade hernede. Det er drøn sjovt. Husk, der også ligger masser af film om at brodere på din broderimaskine. Ja. Der er en, der siger her, hedder det ikke Nautico? Det er rigtigt, der var en Nautico. Det er rigtigt. Og Bison. Var det ikke også Bison? Jo.
Er det ikke rigtigt? Jo. Nej, hold op. Ja. Ja. Det er 80'ernes strik. Det er helt klart 80'ernes strik. Og jeg er nødt til at fortælle jer om en, jeg lavede en gang. Jeg lavede en gang faktisk meget i den her model. I en kaffebrun. Og det er fordi kaffebrun, det er vi faktisk ikke med i aften. Det er egentlig den farve, der trender allermest. Og den passer til alle de her pangfarver. Der kan I sætte kaffebrun med, så nedtoner I de her skrigefarver med kaffebrun. Men jeg lavede en kaffebrun uld i denne her facon. Den var ikke trukken op her. Og så havde jeg firkanter klippet af sælskind, som sådan nogle lapper sat på her forneden. Hvis der er nogen, der kan huske, at jeg syede i 80'erne og 90'erne op i den gamle stofforsyn, så var det en eminent model. Ej, der er nogen, der bare bliver hængende. Så det kan være, at vi er nødt til at lave en revive på den udgave senere. Er det ikke dejligt, når man sprudler? Jeg synes, det er fantastisk, når det bobler ind i en med, at man har lyst til at lave nogle spændende ting. Her kommer Lulu. Og Lulu, hun er en super flot skjorte. Et stort ballonærme. Og så især halsen, jeg er vild med. Vi bladrer lige om, så vi kan se en tegning. Det er en V-hals, men stadigvæk med en lille kinakrave. Og det giver altså sådan en flot hals. Det er altid den der hende Cecilie inde i nyhederne, hun har på. Det ligger så pænt rundt her, og så en V-hals. Den er virkelig klædelig. Og så med knapper. Ærmerne, om man vil have dem store eller små, det er nemt at regulere. Om ikke man vil have så stort et ballonærme, så er det nemt at tage vidden af ærmet her. Den er syet i to forskellige kvaliteter. Og den første var den her hyggelige grønne køkkentern. Og den klassiske køkkentern her er en lidt vaffel udgave. Og så hvid og grøn. Men den er faktisk også sort, hvis man spørger. Ja, det er rigtigt. Den er også sort. Er den mørke, mørke streg er faktisk sort. Det er rigtigt. Men ja. I og med, at den er vævet med den hvide, så er den tonet ned. Ja. Og det her med køkkentern. Altså i under corona blev vi jo væltet af mange, der syede bukser. Især unge piger, der syede bukser i den helt klassiske bomuldskøkkentern. I kan altså godt varme op med det der køkkentern, fordi det er på alle laver igen til næste sæson i foråret med de gode gamle køkkentern forskellige udgaver igen. Denne her flotte, den kan I fornemme, den er sådan lidt krabbet. Først da jeg så billedet, så tænkte jeg, at det er nok sådan en dobbelt gauche. Men det er det altså ikke. Det er en ny kvalitet. Det er en viskose, og det er en melange. Og melange, det er jo fordi, her, hvis I kan se ægkanten, den er helt rød. Så skudtråden, den er rød, og kædetråden i væven, den er hvid. Hvis man travler op hernede, så man kunne se de hvide tråde. Og det giver jo det her flotte spil. Så er der nogle af kædetrådene, der er lavet i en anden kvalitet, som vil krybe lidt mere end det andet. Og det giver det her vaflede look lidt hen af bæk og bølge, eller lidt hen af dobbelt gauche. Så den har sådan et dejligt vaflede look, men altså meget mere levende og let end dobbelt gauche er, fordi det er kun et lag stof. Så en rigtig fin kvalitet. Den er i to farver. Denne her og så en, der sådan, vi har diskuteret farven rigtig, rigtig meget. Hvad det egentlig var for en farve, vi endte med at kalde den for hyldebær. Sådan en, den der brun bordeaux lilla. Og I får den altså lige at se. Jeg tager den lige herover. Den er svær at beskrive, men meget små. Denne her flotte farve, og den er også vist i fibermoodbladet. Så en spændende ny kvalitet, jeg tror vi kan forvente at se i flere farver. Jeg er sikker på, at du skal vise den sædel nu. Ja. Med små gaver. Den har jeg smidt væk. Du smidt den væk. Den var her. Husk det nu. Hvis I bliver fristet, så er det inde på søndag den 10. kl. 23.59 derfrem til. Der virker den her kode, som vil give en lille gave med jeres bestilling. I skal skrive stof og sy live i bestillingen i notatfeltet. Det kommer lige under, hvor I skriver jeres navn. Og er det et syprojekt, I køber ind til, så skriver I navnet på modellen, I skal sy for Fibermood.
Det behøver ikke at være i originalstoffet, i noget andet stof, I har valgt. Så lægger vi en rulle tråd med, der passer til projektet. Hvis det er garn, så ruller det ned. Om lidt så træder jeg på den og falder med enden i hvert. Hvis det er garn, I køber i bestillingen og skriver stof og sy live, så lægger vi sådan nogle strikkeliner, sådan tre stykke strikkeliner med i bestillingen. Og som sagt, de første 20 Fibermood ordrer, der ryger der også en lille tag. Men der har vi altså kun 20 styk af de her små Fibermood mærker. Ja. Så har jeg lige også nogle nye vejere. Skal jeg komme hen til dig? Eller? Nej, jeg kommer hen til dig. De her flotte, det tror jeg godt, jeg kan. Mm. De her, de er meget flotte. Det er sorte pakker. Men det er nye vejere, der passer til nitro-systemet. Eller udskiftbare pinde med gevind. Så I kender det her, hvor man skruer en pind på en vejer. Det nye er nu, at vejeren kan dreje. Er det rigtigt, Lone? Har jeg den? Yes. Yes. Vejeren kan dreje i det her led, altså længere nede. Så nu kan pinden dreje rundt her. Hvis nogen af jer ikke har knækket koden endnu med at få spændt dem her rigtigt, så de kan åbne sig igen, så vil det her løse sig endnu mere, fordi nu bliver der ikke den samme friktion på det punkt, hvor vi spænder, fordi det drejer rundt. Og det betyder altså også, når vi strikker, så har vi en fuldstændig fri bevægelse i pindene, fordi det hele tiden drejer rundt. Det giver virkelig en frihed, når man har gang i strikketøjet her, fordi der er ingenting, der hindrer bevægelsen hernede, fordi den her hele tiden arbejder med. Og strikker man med Magic Loop, så giver det endnu mere nemhed, fordi man får ikke det der vrid og svivl i vejeren. Så de her drejebare vejer findes i, siger rigtigt, 120 og 150 centimeters længde. Det er virkelig rigtig, rigtig godt for håndledene og nakken og skuldrene. Jeg kan se, at der også er nogle af vores kunder, der allerede har været inde og købe nogle. Er der nogen af dem, der er geniale? Ej, der er nogen, der siger, at de er geniale. Tak for det, opbakningen, fordi det er virkelig rart. Og det er jo altså mange timer, vi sidder med det her i hænderne. Det er min fredagsbluse, jeg strikker på. Efterårets fredagsbluse bliver nemlig en Rowan-model, der hedder Range. Og den bliver lavet i 6 forskellige udgaver hernede i Stof & Sy, fordi vi hver især strikker vores udgave. Mærkeligt nok, så skulle Lena have knald på farverne. Så jeg har som en pæn feltet tweed i turkis, som jeg jo forventer bliver næste års farve. Og så med den her pink, skrigende pink kontrast, og der er faktisk også lidt glimmer i. Her kan I for øvrigt se, at jeg har gang i de her vejer til lige at holde mine masker. Det smarte er jo, når jeg så skal strikke videre, så propper jeg bare strikkepinden ind i tuben her, og så kan jeg simpelthen strikke maskerne over med det samme. Og så sidder det ikke sådan stiv en og holder fast i mine masker. Så I skal holde øje med os. Der kommer nogle opslag, både med undervejs og hvornår vi er færdige. Vi strikker på livet og lyst alle sammen. Og Range kommer simpelthen til at være præsenteret hen over hele vinteren her i butikken, mandag og fredag. Og de bliver flotte hver især. Så vil jeg lige sige noget. Ja. Fordi der var en, der kommenterede, at ups, hun havde noget at bestille, og det er vi jo super glade for. Inden hun nåede at se, at hun skulle skrive et kodeord. Så smid lige en mail. Smid lige en mail til os, ja. Og se, hvad eventuelt dit ordrenummer. Så kan vi lynhurtigt få sådan. Kan I høre, hvad du siger, for du har ikke mikrofon på? Nå, det har du. Godt. I kunne høre, hvad Lone sagde. En er kommet til at bestille uden at skrive kodeord. Og her er også lige en gang glimmer garn. Masser nyt på glimmerhylden, paljetter og glimmer til alle de der restetrøjer, der lige skal pift ind i alle de der rester, I strikker trøjer af. Og det er rigtig godt, I gør det og får dem brugt. Så er det altså flot med de her make it glitter garn. Virkelig flimmer for alle pengene.
eller make it pally, crazy paljet, flotte, bitte små paljetter i alle mulige farver. Ja. Jeg vil også lige igen slå et slag for vores udstilling. Uffe Frank udstiller på Skanderborg Museum. Kommer I her forbi? Jeg ved, rigtig mange af jer har udnyttet det her hen over sommerferien. Så skal I altså op og se hans udstilling. Og gå ind på museumskanderborg.dk, fordi her netop i september og oktober er der nogle helt vildt specielle skrædder, foredrag, couture, foredrag. Så tjek det lige ud på museumskanderborg.dk. Det er altså en unik chance for nogle rigtig fede oplevelser, når vi kan lide det, vi kan. Så skal vi have gang i en model mere. Jeg håber ikke, I falder i søvn. Her har vi Røya. En flot ribstrikket jerseykjole. Det er ikke ret tit, vi siger det, når vi snakker fibermood. Men her har vi altså en jerseykjole / t-shirt. Og læg mærke til to vidt forskellige ærmer. Også en herlig måde at bruge mønstret på med forskellige ærmer. Stoffet er sådan en rigtig fræk stribet rib. Så det er sådan en, jeg tror, fire rib og en i bunden. Så den er sådan lidt rillet i ribstrikken. Og så med de her skønne, frække, poppy orange-røde farver. Den mørke farve er sådan en dyb flaskegrøn, skovgrøn over i det mørke petrole. Meget mørk. Den er ikke sort og heller ikke grå. Og skal man holde styr på sådan et mønster, når man lægger mønsterdelene på, så er det altså godt at bruge de her mønstervægte. Knappenål, ja, det kan vi altid bruge. Jeg ved ikke, hvorfor jeg stikker mig altid på dem. Så mønstervægte ser klap ned over mønsterpapiret, som tynger mønsterpapiret ned, og så kan man klippe rundt omkring. De er kommet her i en fin, charmerende udgave med nogle flotte mønster på. De vejer 75 gram per styk, så der er altså gods i dem, og er nem at flytte rundt på mønstret. Beklager altså det billede, der ligger inde. Jeg tror ikke, det bliver lavet. Nå, gud, det glemte jeg. Hvis I går ind og kigger på den, så er det et elendigt billede. Og det er jo fordi, det var mig, der skulle oprette sådan vare. Det er jeg ikke ekspert i. Det er der nogle andre, der er. Hun holder ferie. Og hun holder ferie. Så kommer vi til Vinnie. Og her er vi ude i, altså jeg har jo gået i den her uge og kaldt den lumberjak, men Susanne gav mig lige stikordet i dag. Det er da en Catalina-jak, når vi nu kan snakke med fra dengang, de hed Catalina-jakker. Det er med lynlås, elastik i bunden og et par flotte lommer. Og den kan jo også tage sig utrolig forskellig ud. Her er den syet i sådan en meget, meget let kvilt, en kvilt uden vat imellem. Eller som en vest i sådan en af de her vegan-læder udgaver, i sådan en meget fin sandfarvet udgave. Så Vinnie hedder denne, og her kan I se kvilten, som faktisk er hundetand. Hvad hedder det? Prince of Wales, men ja. Nej, det er hønsefod. Ja, men det er hound's tooth, bliver det også kaldt, måden den er kvillet på. Men altså en let udgave, der er altså ikke sådan noget tykt fiberbad imellem. Det er egentlig bare to lag stof, som giver denne her volume. Smuk, knaldorange farve, og den er også i en helt sart lys base. Det var det, cowboynederdelen var sygt i den korte udgave. Ja, så tror jeg, ja, så kommer vi igennem bladet. Så har vi et tørklæde mere. Og det er igen Sophie Scarf. Det er virkelig blevet testet i mange forskellige garner. Her er vi over i en lidt mere lun udgave og med tweed-effekt. Det er Sandnesses tweed, som er med 20% genbrugskashmir. Så soft og lækker og blød. Og så med de her små nister i. Igen også nogle vanvittigt smukke farver. Og også de klassiske, de findes også. Og denne her er volume 2, et af de nyeste hæfter, hvor der blandt andet er et strikket sæt i tweeden her.
eller en fantastisk lang nederdel. Jeg tror, jeg skal spørge nogen, om de gider strikke den, fordi jeg vil tror måske ikke selv, at jeg gider strikke den. Hold op, hvor er den flot. Rigtig hyggelig sæt. Så et rigtig smart volume 2 her fra Sandnes. Og der kommer stadigvæk nye kollektioner, trippende ind fra Sandnes til alle deres skønne garner, produceret oppe i Norge i Sandnes. En anden ny, helt ny boldbane for mig. Kan vi lige vente et øjeblik med den? Mm-hmm. Der er fordi, der kom nemlig et spørgsmål. Kvillestof, viskose eller bomuld? Det var det ene spørgsmål. Kvillestof, kvaliteten. Jeg tror, det er ren kunst. Det tror jeg også, det er. Men vi tjekker lige. 99% polyester og 1% elastan. Så det er kunststof i denne her udgave. Vi har bomuldskvilt, men ikke med den der hundetands. Og så var der en mere. Det var, om vi ville lave en video, hvor man viser, hvordan der både er rib fra neden og lynlås. Ja, god idé. Alle de der med forslag til videoer, send dem gerne på vores mail, så putter vi dem på listen. Så er der glimmer også for alle pengene her. Noget nyt her i butikken, det er det her, jeg lige vil sige, skosværne glimmer gelé i de her dåser, der hedder Eau de Shine. Det er sådan en fed gelé, som man putter på med en lille spartel, der ligger i, og man kan bruge de her skabeloner, taper på stoffet, spartler glimret ud over, og så tager man skabelonen af og lader det hærde i en time, og så stryger man det, og så lader man det lige have ro i 24 timer, og så partier man derudaf, og man kan vaske, og man kan bruge. Rigtig sjovt at lege med. Der kommer en film, den er ved at blive redigeret, og den er klar på næste fredag. Om det her Eau de Shine. Prøv lige at se den her cowboyjakke, der lige fik en fin rose på her med glimmer. Så en ting er, at man kan embellish, altså man kan pynte og man kan friske op. Du kan også dække en plet, eller et uheld, eller et hul, eller noget. Jamen, så kan man redde sit tøj på den måde med at friske op med noget sjovt. Så er jeg nødt til lige at fortælle om denne her, selvom jeg næsten ikke har lyst til at fortælle om den, for vi har den jo ikke. Men det her metropolstof, sort, kraftig isoli, råhvid, kraftig isoli, eller en flot olivengrøn isoli, med de her bynavne på. Det er drønsmart, og vi har fået det revet væk, rent ud sagt. Modellen, jeg har syet op her, er jo meget enkel med flagermusærme fra Fiberroot nummer 21. Et af de allerbedste blade, så har du det ikke, så er det altså med at få fingrene i det, inden de løber tør. Modellen hedder, hvad er det nu? Elaine? Ja. Modellen hedder Elaine og har altså den der flagermusærme og belægninger. Men det er stoffet her, jeg vil snakke med jer om, fordi er I vilde med det her stof, ligesom vi er, så er man simpelthen nødt til at forudbestille. Vi ved, at vi får en portion her om en uges tid. Men om den så kommer igen, det er uvist. Så man kan forhåndsbestille den. Det er ellers ikke ret tit, vi har en vare lagt på nettet, som vi ikke har på lager. Men man er simpelthen nødt til at sætte fingrene i den, hvis man skal nå at have noget. Og det drejer sig om den sorte og om den råhvide. Den grønne er lige kommet ind, så vi har en rulle på lager nu af den grønne. Hvad? Metropol? Ja. Og så, jeg var ved at overveje, om jeg skulle have sat flueben, og det kunne man jo måske gøre ved de byer, man har været ved. Så, jeg synes, den er sej, og den er tidsløs. Altså, den er smart i år, den er smart om 2 år, den er bare, her er et eller andet med de der bogstaver, der bare kan noget. Sikke et rod, jeg har lavet. Nå, den sidste ting, tror jeg nok, jeg skal fortælle jer om, det er en gammel kending. Sarlund trøjen har vi strikket op endnu en gang. Her igen har vi valgt farver, og det er en flot flaskegrøn farve med sådan en sart mosgrøn farve. Det er en kraftig spuma, den er strikket i,
Så vi er jo oppe og strikke på de der 7-8 stykker. Og den klassiske stjerne går igen. Lone har været så sød at strikke et hav af muligheder op, så man kan fornemme, hvordan bliver trøjen, hvis man vælger den lys med mørk, eller mørk med lys, eller grå med hvid, eller alle mulige kombinationer her. Det er over 10 år siden, vi vandt retssagen om det her mønster. Det var i 2007, jeg strikkede trøjen første gang. Og jeg vil sige, den originale udgave sælger vi dagligt stadigvæk. Det må kaldes en klassiker. Spumagarnet her er fra Lana Grossa, og den er lavet i 80% uld og 20% kunststof. Det er igen sådan et net, hvor ulden er pustet ind i. Og den er også i nogle klare farver, hvis man skal den vej over. Så et nyt pust til den flotte Sarlot-model. Og så tror jeg måske, at vi jamen, jeg har et spørgsmål. Du har et spørgsmål. Men jeg bliver nødt til lige at lave de her links først, fordi så kan jeg ikke hverken huske spørgsmål eller noget andet. Så vil jeg jo sige, hen over sommeren har vi jo opfordret jer til at komme og besøge os, uanset hvor i landet I kommer fra. Og hvor har der været mange forbi. Og hvor er det dejligt, I har givet jer til kende. Hej, vi kommer fra Svendborg. Hej, vi kommer fra Nykøbing Mors. Vi elsker det. Det er simpelthen så dejligt. Og vi elsker at vise butikken frem. Fordi jeg, som kun handler hos os på nettet, det er svært. Det er svært at håndtere, og det er svært at gebære sig rundt og få farverne til at passe. Men når man har været hos os, og har mødt os, og har haft telefonkontakt, så finder vi ud af, at vi vil gerne ud igennem den skærm til jer. Så vi hjælper jer så godt som muligt. Vi kan finde på at ringe og sige, har du tænkt dig at bruge det der bånd til det der sygt stof? Så vil vi anbefale det her i stedet for. Fordi alle kunder, om det er net eller i fysisk butik, vi vil gerne være med i processen så langt som muligt. Lone siger... Der blev spurgt til materialet i den der bystof, bynavnestof. Kan du huske den? Hvad skal jeg finde den? Den finder jeg lige. Så er det næste spørgsmål. Når man ikke holder bladet, kan man så købe mønstret på den orange jakke? Ja, der bliver spurgt til, om man kan købe modellerne uden at købe hele bladet. Så det kan I. I skal gå ind på Fibermoods egen hjemmeside, fibermood.com. Der kan man skrive modelnavnet på den ting, man nu har set. Og så kan man købe et PDF-fil som et mønster, man downloader og selv printer. Og så køber man det ikke som et blad. Og så kommer der lige kvalitetsbetegnelsen. Er det 80-20? 18 lykra. Nej, hvad er det? Bob, der står 22. 82 bomuld og 18 lykra. 18 lykra? Ja. Nå. Du får den lige over. Ja, det er da overrasket over. Nej, det står der ikke. Der er en, der har sat et forkert kryds. Eller du har ret, det er det, der står. Men det er 82 organisk bomuld og 18 recycled polyester. Ikke lycra. Det er genbrugspolyester, der er i det 18%. Okay. Yes. Det er en af den, hvad kan man sige, bundkvaliteten i den, er den, vi kender som den kraftige sweatshirt-stof, og som vi har glæde af i mange år i ensfarvet. Så det er en fin kvalitet i kraftigt joggingstof. Den er fed i det. Ja, jeg tror, at vi lige når det, inden der måske er nogen, der skal se en fodboldkamp. Yes. Og vi har fået lavet et herligt rod her, og jeg tror, jeg har vist jer det, vi skulle se i aften. Så jeg vil bare ønske jer rigtig god fornøjelse med alle jeres projekter. Husk, hvis I vil have en lille overraskelse i pakken, så skal vi stille inden søndag kl. 23.59 og skrive stof og sy live i notatfeltet, så kommer der enten en rulle tråd eller nogle strikkeliner eller begge dele, hvis I både køber garn og stof. Vi står klar til at hjælpe jer. Rigtig god fornøjelse.